Allerede inden vi bliver født, bruger vi vores sanser til at lære. Vi hører lyde, mærker bevægelser og fornemmer verden omkring os. I løbet af vores første leveår tilegner vi os mere viden, end vi nogensinde vil komme til igen. Helt uden ord. Vi lærer at gå, at tale, at forstå og at omgås andre mennesker. Vi udvikler færdigheder i et forbløffende tempo. Blot ved at mærke, se, lytte, smage og lugte til verden. Vi er skabt til at lære via vores sanser. Men vi får sjældent lov til at udnytte vores fulde potentiale, fordi vi ikke får stimuleret de enorme udnyttede ressourcer i vores sanseapparat. PeopleLearn er sat i verden for at sætte sanserne i spil igen, så mennesker og virksomheder bliver i stand til at udfolde deres evne til læring og forandring. Velkommen til vores verden.